Jeg har åbnet gratisprogrammet Notate Me Now, og herinde kan jeg vælge Photoscore Now. Så åbner kameraet på min iPad. Jeg finder den node, jeg skal bruge. Forsøger at holde iPad'en stille. Tager billedet. Siger Use Photo. Og nu går Notate Me i gang med at analysere de noder, der er i billedet. Når den er færdig med det, siger vi Finished, og så kan vi se noden her. Vi kan trykke på play-knappen øverst til venstre, og så spiller den, og vi kan se noderne. Vi kan se, at den har også fået fat i taktartskift, toneartskift osv. Vi kan arbejde videre med det ved at eksportere noderne, f.eks. via XML til det store Sibelius, hvis vi vil lave et færdigt arrangement af det. Eller vi kan åbne som XML-fil på iPad'en, f.eks. i Avid Scores-programmet. Her ser vi de ting, vi har i vores Scores. Så åbner den her. Her kan vi også høre den. Her har vi nogle flere muligheder for afspilning. Vi kan f.eks. vælge at afspille den i et langsommere tempo. Eller vi kan vælge at transponere. Den står i C. Vi kan sætte den ned til B-dur i stedet for. Det var en lille præsentation af, hvad man kan med Notate Me Now.